Halløj, og velkommen til Team Nufi. Ja, det er faktisk noget af et team. Jeg er simpelthen ikke klædt mod som Nufi i dag, og det betyder åbenbart, at en spil begynder at lagge lidt i starten, og man bliver snydt ind i det der spil, og man får nogle shotguns ind i det spil nogle gange. Og ja, det, altså, det er lidt spøjs faktisk. Det er ligesom om, at der er bare noget uheldigt, når man spiller med det spil. Så vi tyder respekt for fall damage. Ja, vi er noget af team, synes jeg. Men ja, det, yes. Lad os bare komme i gang. Det er måske, det er... Jeg er ikke inde endnu. Pis. Nej, du har ændret. Nej. Nå. Jeg skal claim alt muligt. Hvad har jeg ændret? Hvad har jeg ændret? Du har... Let's go! Du har ikke den... Jeg har lavet... Jeg tror, det er sådan det der ikon, du havde med det grønne ild. Du har åbenbart en rummand. Det havde jeg engang. Ja, men det var nemlig det. Men jeg tror, det er sådan... Altså, Jeg ved ikke, hvornår jeg har ændret det. Spørgsmål. Hvilken paraply har du på? Er det den sort? Helt sort? Det er et godt spørgsmål. Det bliver dejligt. Der kan du jo lige gå ind og kigge. Jamen, det vil jeg da ikke gøre. Jeg satte på, at det er den helt sort. Jeg ved, du bruger en paraply. Ja, det er den helt sort. Ja. Så ligner jeg faktisk dig. Har du også mit rap? Det har det i hvert fald. Det er Nufi Challenge. Skal du også spille med P90? Nej. Ej, det kommer ikke til at ske. Kønne, din pin, den er fin. Den er mega fin. Shiny. Så shiny. Men det er også mere forvirrende, når man spiller med samme skins, fordi så kan de ikke sådan... Modstanderen, så hvis nu rammer en, så ved det ikke. Ja, det er det. Det er sådan. Det er faktisk mega smart. Serveren lagger også helvede, ellers er det fordi jeg er dig, og du også dit lagger i første spil. Jeg ved ikke. Jeg nåede knap nok ind. Nå, ja, okay, så meget lagger heller ikke, men der var en reol, der ikke ville blive smadret. Den går meget langsomt ud, synes jeg. Så det gjorde nok ikke min løn. Jeg røg også ud. Ja, den kom langsomt ned. Det forvirrer mig lidt. Jeg bliver skudt ud hele tiden nu. Åh nej. Ej, det ville være fedt, hvis man lige kunne sætte ild til tanken herinde. Sådan, når man kom flere på den, at det så bare sagde boom. Og boom, boom, hello. Og det føles som et torden. Jeg blev skudt ud hele tiden! Jamen, jeg har skaffet mig noget tid. Nej, han fik den der. Ej, den fik han. Wow. Okay, det der dobbeltdom. Nogle gange, der føler bare, der gider det ikke virke. Så ryger man bare ned. Men den dino helt heroppe, what the fuck? Ja, har du ikke set den før? Nej. Så højt op har jeg sikkert. Det føler du kan ikke, det er secret tricks. Ej, jeg tænker. Jo, jeg bruger det nu. Okay, det er godt. Men det er derfor, du kan se den før nu. Det er fordi, at... Ja. Jeg tror faktisk, at jeg har to dino. Ja, der er sgu da også en... der er både en T-Rex og en den lange halser der. En bronco. Nice. Holy shit. Ja, jeg er død. Det kan du også se. Hvorfor har de her godt bloom? What the fuck? Kæft, han... Altså, ham manden der, hans bloom løber vanvittigt. Hvorfor lander folk ikke hurtigt? Det er fordi, ligesom mig, de er ikke så gode til den der gode landing der, som du er. Ja, du er lidt af en professionel. Jeg er movement king. Altså. Det er du. Og hvis jeg trænede nogen i movement, ved du hvad de så ville kalde mig? Movementor. Wow. Der er en lige hernede. Oh! Vent, what the? Han er ved. What the flippity flop? Jeg har heller ikke nogen. Det er lidt skuffet her. Jeg er et HP! Ej! Og der. Fucking honey. Woof. Det virker som om alle har accepteret, at It's time to get up. Jeg falder direkte ned. Er du ved at spawn, mand? Hvis man hopper direkte op, så... Ej, jeg har Snoopy-bokken nu, hvad fanden? Jeg er sikker på, at man er en klon. Hvad nu? Jeg kan ikke skyde. Det er der, hvor man dobbelt hopper. Når du, kan ikke skyde? No, jeg prøver lige at lade mig falde ned, og se om det virker. Ja, nej, det gør det ikke. Gør det ikke. Lol, at du får den der. Jeg får bare på noget skyde, så.
Ja, jeg skulle sige, det var tid. Jeg har også på tidsjagt hende. Det kan godt bare høre til det her skin, at man så ikke... eller man skal sådan en bog af, man... Det er bedre. Lidt mere en challenge, hvis man ikke kan skyde. Nej! Oh no. No. Ej! Kom køn, den er over der. Vi sætter på den her over ved mig. Ja. Altså det her game, det var et stort skam. Jeg greb en. Den landte på hovedet af mig, så tog jeg den frem, men... Hvad? Er du inde, hvor man skulle... Ej, okay, sådan der. Okay, det er jeg havde bare... Jeg faldt ned lige inden, så jeg havde bare den der... tornado på min skærm. Kun tornado på en skærm. Tak. Jeg får kun deagles nu. Jeg har også Nufi-log endnu. Åh, nej. Jeg har lige fået en tag. Men kan jeg altså ingen strikke miniserien? Nej, det kan jeg ikke. Kan du ikke? Ja, jeg fik ikke noget guld med. Hov, jeg åbnede en pump som det første, så lader jeg ikke mærke til. Ej, Nufi! Chok, jeg fik, mand. Vil jeg skød, eller hvad? Ja, jeg, fordi jeg kiggede nemlig lige, for jeg tænkte, der er sikkert nogen, der sniper mig, fordi jeg ikke er sådan væk og sådan noget. Skyder du? Vil jeg lige prøve en tag, hvor den ikke er guld, den der? Ja, lad mig prøve. En Nufi spirit. Du siger det som om, at du aldrig nogensinde har prøvet at spille med en tag. Jo, men... Arh, skulle jeg lige prøve måske... Arh, jeg prøver... Okay, den er jo helt ny, så man skal lige vurdere situationen. Hvad siger du? Du skal vurdere situationen. Nå. Oh. Hvad siger du? Hvad er det, der du siger til mig? Kan du ikke snakke lidt højere, fordi mit høreapparat er gået ud? Shut up! Whee! Ej, han er også en ko. Ja, men han er skudt ud. Wait, ved du hvad? For good spirit. Nu har han også siddet og kommet med den til os. Kønner, jeg kan ikke... Han er på. Jeg havde haft... Kønner! Ja. Kønner, you stupid bitch! Sorry. Fucking me. Oh, han er der. Jeg kan ikke se noget. Kønne, det er derfor, man ikke tager UFO'er. Jamen, det vil han have taget. Han brugte mod os, og så vil jeg lige op. Ja, men du dræbte os. Jeg var lige ved at skyde på. Jeg stod i hovedet for ham. Og så skyder du mig væk. Ej, det var en loco, det vil jeg sige. Og scanner boysene. Hvor kommer de fra, tror du? Scannerne. Scannerboys, hvor kommer de fra? Scannerborg måske. Ja, kønne. Vi du kom til Scannerborg og bliver her. Ja, det må meget gerne ligge faktisk. De skal ikke væk derfra med den lorte scanner. Så ja, bliv bare Scannerborg. He missed me. Han skyder mig ned på en orb. This is crazy. Nej, det er Matthew. No man. Here's my number. Oh, call me maybe. Come in. Oh, det er vores den her. Tag tid. Jeg har tid. Man kunne... Nej! Nej! Man er en halv hvide fra. En halv hvide? Ja. Vent, hvordan? Ah, okay. Hvad fuck var det? Og det er en lama, jeg hørte, hvad fanden er det, der siger med? Det er en gris med en ko på hovedet. Hvor er den lama? Åh, vi skal nok også ud snart. Jeg lige håber på, at den ikke bugger den her. Fuck. Jeg har tre minis med i stedet for den sniper. Den buggede. Idiot. Jeg tror, den slukker i de sidste zoner måske. Nej. Jeg wait, what? Hvordan fik... Wait, what? Kan du... Kan... Ja, jeg er hurtig i en zone. Der sidder bare nogen eller noget. Der er sgu ikke meget tid, synes jeg. Oh, baff. Jeg laver lige nu, hvis det er uheldigt. Hvad er nu og nu? Det er bare, at man røg ned. Det er en alle i det her fucking game. Men jeg fik også lige en orb. Det er nu. Okay. Jeg drog min tag. Jeg er et venlig menneske. Okay, men jeg har en skuldsniper, så... Wait, what? Wait, skulle vi ikke lande herovre? Ja, jo. Helt godt. Men du gad ikke give mig...
din tag, så nu får du ikke min. Du har jo en tag for at hæve den. Jamen, jeg vil have din! Ah. Ah, shit! Hvorfor var det, synes du, det var en god idé? Fordi nu er der ild i bålet. Og rundt om. Måske ikke den her side, eller hvad? Der er jeg har lavet bålet større, kønne. Jeg laver bålet endnu større, nej, kønne. Nej, det er fint. Du ved! Ah! Stort bål! Vent. Åh, oh, prøv at se, jeg skabte en kist. Wow. Ved at lave bål. Jeg spawnede en kist, kønne. Af bål er du kommet, af bål skal du blive. Der er folk, der sniper over i Bonny. Øjen! Tag. Nå, oh, okay. Du har en tag til dig. Tag til mig. Tag til dig. Ved du hvad, jeg gør en tjeneste. Hvad så? Jeg droppede den bare. Jeg gør også en tjeneste. Så nogen, der får et airdrop. Jeg synes, at min tjeneste er bedre end din tjeneste. Men de er jo med mig. Ja. Ja, tak. Og den ene. Han er cracked, han er død. Nice. Jesus, på en scooter. Og det er mig. Og det er ikke, fordi jeg måler på dem. Det er fordi, at jeg er på scooter. Du er måler på dem. Nej, det gør jeg ikke. Oh shit! Der er en, der er måler på mig med skud. Det er ikke fint. Oh, han er one-shot. Nej, han er one-shot nu. Han er ikke one-shot. Nu er han one-shot. Nu er der, han er one-shot. Nu er han one-shot. Jeg er one-shot til en sniper i hovedet. Det er du. Jamen, jeg hvor fanden var han? Og han er der. Han er også mod ham. Wait, what? Jeg bliver tørstet! Oh. Ja! Kælder, du var... Det var i hovedet. I hoppe. Ja! Jeg har været ved, hvis du ikke er gået. Ja, det er vel. Åh, gale skud, mand. Det var fordi ham derovre, han var... Jeg ramte ham en gang hvid for 41. Oh. Og det var det første skud, så jeg tænkte, han var low i forvejen. Ja. Nu er jeg bare med. Hætte mig. Oh. Han editede mig ned, samtidig med at jeg skulle hoppe. Så kom jeg bare ind i hans bok som en ko. Jamen, ham den anden, han byggede også ud over kanten, og så lige da jeg løb ind i hans bok, så editede han mig ned. Kunne ikke lige... Død. Nice. Push! Da-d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 a-
Okay, jeg er skyde. Ellers var det måske ham, der var nok jeg ramt. Det kan også være. Det var ham, jeg var nok jeg ramt. Hvad er der nede? Hvor der? Vil du være fucking yellow blown sword til? Jeg lander hide. Rød. Wow! Er der nu flere skud igen? Yep. Okay. Nice. Altså, en lever shotgun gør flik 203 lige i skallen. No. Det gør du heller ikke. Det gør jeg. Det er dumt, min shotgun har gjort det, selvfølgelig. Nej, det var aldrig ham. Hallo, det gjorde jeg lige jo. Det var det, det var, at du lige gjorde det. Der er en, der kommer glidende. Lige op i siden af mig. 69, nice. Oh. Han er nok. Siger jeg, før han er nok, men nu er han nok. Check. Åh, oh, oh. Ja. Jeg gemmer lige ikonen lidt endnu. Du er et ikon. Nok er hans mate. Eller, ja, nok er hans mate. Jeg vil så bare hoppe ned. Det her bruger ret meget mats på det her. Men oh, jeg er ude i stormen, what the fuck? Det skal du få med. 31. Jeg dør. Det er dumt. Jeg kan ikke se noget! Oh, det var lidt for meget ude i stormen. Fuck, jeg er død. Nej, det er ikke. Wait, what? Hvordan? What the? Wait, well... Så maiden døde? Med en slup. Wait, what? Nu fik du klotchet! Let's go! What the fuck? Altså... altså, jeg ved godt, jeg sagde, at hvis den også skulle tage ned, men det var ikke det, der jeg mente. Magter dig ikke. funny.